Jeg har slet to Ja, men nu er vi jo lidt ude af der, så... Ja, vi må først gå på nabo. Har alle fået? Det er ikke, altså, det er jo bare, han bare taget ud. Ja, men så vil jeg velkommen til vores nytårstafel her. Så godt nytår. Og det er vores tradition, som vi bliver nødt til at holde i hævd her den første søndag efter nytårsaften. Så der er lidt noget champagne, der er lidt pølse på grillen bagefter, og lidt chips og hvad der ellers er. Så skål og godt nytår. Det tror jeg, det er også. Jeg tror, det var fordi, man ville vide, at han skulle komme ham til at finde der, der skulle leve. Hej. Hvad er det giver lidt? Jeg har faktisk bedre med det. Jeg skal finde på udkassen, så der ikke kommer til. Så vi var bare i stort set hver weekend for det meget. Og det var til weekenden, det var som rimelig godt sejlet. Ja, det skal vi. Også et nej. Ja, ja. Der kan man også gå ind over. Ja. Nej, vi fik der sejlet noget, men det ikke så meget som det der. Altså, vi er bare inde i den rigtige rækkefølge for at pakke på. Så vi får ind deroppe, så pakker vi hele havnen. Så hele havnen slukket af. Det var bare, det gider ikke at sidde og sætte til målmad. Det var en anden mulighed. Det var, at jeg begyndte at lave forhammer. Og det er ikke muligt. På det skrammen her, vel? Så laver det. Nede i afsluttet for mig. Det er lige godt. Russisk spion. Du skal passe på, Henrik, mens der bliver filmet, så du klarer. Ja, det går. Ja, okay. Har du noget, vi skal ud med? Det er da utroligt smart bål, der er kommet i vand. Det har været godt været de sidste 14 dage. Ja. Ja, ja. Henrik, du må åbne en plads mere. Jeg har gang en plads mere. Iben mangler. Jamen, Iben også. Er der nogen, der mangler nu? Ja, men velkommen til en ny sæson. Det er den 7. sæson, vi starter på. Det er 7. Ja. Jeg troede, du lyver. Det er så meget. Det er ikke dyr. Så... Men velkommen til. Og tak. Der er lidt pølser bagefter. Vi skal lov at hive standeren op. Og så er der lidt pølser og brød bagefter. Skål. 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 Hej, Lars. Næsten genkendeligt. Hvad er hun nede på?
Jo, det gør det. Yes. Jeg synes ikke rigtigt, jeg var begyndt på noget overhovedet, før jeg fik at vide, at jeg var sikkert meget, der havde stille. Det er som Windows, ikke? Når man skal lukke det ned, så skal man trykke på start, ikke? Jo. Are you sure you want to do this? Stine og Kirsten har da ikke været med ude i år? Jeg tror ikke, det er det. Smart. Ellers. Det er næsten ikke for kedeligt, er det ikke? Ja? Er det ikke for kedeligt? Altså det ene sted, vi skal lande et eller andet sted, hvor vi kan komme ind i et klubhus, og hvor vi også helst kan sidde og vel under noget udhæng. Fordi de turer med regn og torden. Ellers også de der læser med styrken. Jeg har en hel del læsekunder, som jo har gået hos mig masser af år, og siger, nu har jeg besluttet. Så siger jeg, hvis du kommer ind igen, så bliver du lad mig se. Jeg vil også noget af, at de Så når vi er nede på skiferie, så kommer det tilbage. Det er Patrick, Susanne, jeg tror, man kan snakke fransk. Jeg har ikke været sendt tilbage, men min søster og jeg vil
andre havne. Der er også krog i det der. Nej. Jo. Lige før vi havde fanget en film. Jeg har fanget noget på sit lys. Jeg ser bare.
Spise i grøften. Okay. Og så da vi havde spise, så skulle vi have... Tak. Så skulle vi have mulighed for dessert. Så siger tjeneren, jeg har et dessertkort, det kan jeg komme med. Så kommer jeg med det dessertkort. Så jeg, at der stod jordbær fra Rockdysegård og Kirke Værløs. Okay. Det må du have nogle. At man skulle skylle jordbær 3 gange. Der bor jeg. Ja. Nå, det er sgu da det er svært at se. Ja, nu kom Flemming ud under skyerne. Ej, skal da ikke tage et billede, hvor vi kravler hen over stammen? Og skylder ikke penge i huset. Så det er godt nok. Det har jeg sgu ikke på, men altså nu her i april måned, der inviterede jeg min lille søster og hendes Hvem sejler med dig? Skal lige have et billede her på med det lidt? Ja, når du har hvis vi hænger det op. Vi kan prøve. Ja. Se om det er næste gang. Ja. Vi kommer ikke på vejen her. Skal ind og kigge? Ja, det er koldt. Ja, helvede til. Der er ikke noget. Bare tage proppen fra din enkel. Ja, det var meget enkelt. Men det er godt whisky. Vi har også taget whisky. Så kan du gå og tage ham i den der 40-fods eller meget. Normalt så hedder det lige pludselig en god dag. Nå, okay. Altså før var det med en ekstra mand, så var det en god dag. Så kunne man få tingene af vejen og få ordnet alt det, man ikke når i hverdagen. Jeg tænker også, at det er børnehaverne, når forældrene strækker på grund af nedskæring. Nej, men det er da dejligt.
føltes nok. Det er hvad er det? Ja, der var jo ikke... Det er ligesom det vil ikke sig selv, eller hvad? Nej, det er vand, der er det. Line, har du salt og peber bøssen med? Må jeg låne? Fordi den der salt, den kan jeg slet ikke få noget sådan ud af. Den er gået død. Ja. Det er nok fugtigt. Der er mange ting, der er fugtigt over, hvor jeg er stået. Så er det underligt, vinen den kom til sidst. Den har jeg næsten glemt, jo. Ja, det kan du så være glad for. Det har du virkelig glemt. Tror jeg op 21. Det er styrt Det er sikkert... Frederiksberg, jeg skulle hilse jer mange gange. På Frederiksberg. Det er vi da helt ligeglade med. Det var lige den, hun manglede. Ja, det er det begivenheder. Ja, der var ikke plads til. Nå, skal vi spille krivmine? Eller ikke? Det så godt. Jo, tak. Hej. Jo, tak. Vi ses klokken 9 eller 10 eller. Jeg kan høre bogpropellen. Bare trække hindringen så derovre, eller? Har han trykket ovenpå på den rigtige? Ja, den gang. Så skal jeg også have på havbær. Ja. Jeg sidder der på helt ikke. Gå ind foran. Jeg læser engang med det der gæsteblad, det der madblad der. Der har også været roseskyer omkring. Du skal åbne noget mere derinde nu. Så det er hele en gammel næbbygning. Det er bare det kom fra. Siden har været til en julefrokost inde på Næk. Og det var inde i Tivoli nærmest. Altså vi sad til gengæld var inde og hammerne frøs i, og det var et dødssyg buffet. Så det var sådan en nå, okay, så har vi prøvet det. Det var noget terrasseværk, et eller andet, der var åbent nu. Ja, så nu var det en gammel bygning i gang igen. Jeg vil gerne vise til dig. Ja, men bare ikke lade sig spille. Så kan du sige til dig, så er du færdig.
Vi vil gerne have det uden moms. Og betjeningsafgiften. Det var meget. Det gør vi. Nej. Dagens nyhed i morgen. Stingsflammer, han... Perfekt billede. Ja, perfekt billede. Ja. Og hvis du siger hele vejen rundt, og jeg har haft... Skål, Bo. Tak, fordi du måtte komme med. Det er måde. Det er hyggeligt at se jer. Skål! Nu er det så klart. Skal du have? Hvorfor står der aldrig mig med ud af sig? Han prøver jo ikke en skid, hvor jeg kommer med. Det var jo fint, så. Det er meget hyggeligt, at man kan Det tages der hen over noget.
må lige Der skal man jo hen midt på. Ja, der skal man tilbage til de der vers, modersfaren, der rød og hvid, ikke? Aldrig bliver til noget. Gå mig vej. Siger du mig en anden ven. Hvad jeg frygtede mest af mig nu igen. Du fortæller ligesom sidst, en stor kærlighed. Og ingen blomst behold ham blot. Det var mørkt. Og månen var jo kommet op. Ja, ja. Ikke så meget stille. Det er heller ikke billeder, Kirsten. Det er video. Det var vist en rimelig ukendt. Ja, der er man ikke har set så meget til, tror jeg. Og ham den anden. Ja.
kan være lidt sten og sådan noget derinde. Men det er rigtig nok. Papkarton midt i. Ja, det ser vi frem til. Det var en stor karton. Ja, det var meget. Står der klubvin på den? Tre liter, så ja, det er godt. 5 liter. Ja, men det er bare 3 liter. Ja. Om nogle år, du snakker, så er der kartoner på 10 liter. Ja. Til sejlbåd. Ja. Specielt design til tegnbåd. Ja. Det ser godt nok. Over min kulde. Hvad siger du? Lige ved os, der sprang rundt og skræmte alle hovederne væk hernede på bådene. Det er ikke. Det er kun skræmme. Man kan købe sådan nogen, der kører rundt. Der ligger så på Det var bare med sig i fra. En drive-in-bil. Jeg har kun været derude en gang. Og jeg havde mine unger med og alt muligt andet. Og de hylede, de skreg om bag. Så vi var nødt til at køre færdig. Og filmen blev jo færdig. Nej, det duer jo ikke. Har I tænkt at sejle på fuld kraft derovre? Så der er ikke en mulighed? Det er altså ret flat, man. Det må være meget frisk. Ja, det var det. Jeg vil ikke, hvis der var meget, så tror jeg, der ville løbe det. Det er lige en dag, hvor man kan få lov til at fyre den af ude. Der vil forære den væk. Okay. Stor, fin sæd. Gives væk. Tag den bare. Nej. Jeg har fanget et par rejer til jer, hvis det er det. Ja, har du fanget? Jeg fanger et par rejer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, det holder ikke stand. Jeg får nu lige noget. Jeg får altså dem her lidt. Så har vi haft en motorbåd. Han smække. Er det vores? Okay, det var det. Kom i toppen ned.
Ja. Det kan også være regnvand, der trænger ind, jo. Ja. Så måtte vi jo bare vente. Så. Jeg havde simpelthen mistet retningssansen der. Jeg havde ikke set den grønne for øje der. Ubehageligt, hva'? Ja. Det er Ja, men jamen, der går jo ikke gennem, der er dårlig radioforbindelse. Jeg ringer senere. Jeg siger det bare. Ja, det er også Jeg har aldrig nogensinde været ansat så mange læger. Men det er jo fordi, at der skal, de sidder og laver administration i halvdelen af deres tid. Tidligere der havde man lægesekretær. Det må man så spare. Det må man spare. Så nu bliver lægen jo nødt til selv at sidde med computeren og skrive journaler og sådan noget. Tidligere der smed man det bare ind på bordet til lægesekretær. Og så får man ansat nogen, der er ekstremt dyre. Jeg har også været og kigge på nogle af de der koreanerbiler, så det er sgu meget fristende at købe sådan en ny en. Der er meget udstyr. Der er meget udstyr i de der biler. Sådan noget, ikke? Men ja, det er bare det der, man kan se, hvad de ser sådan noget skidt for brugt, ikke? Altså så sætter man, hvor man skulle sætte deres pæne sko. Man kan også se båden nå lidt dybere i vandet. Nå. Ja. Skal vi hænge den der stå? Tænker du, nogen specielt? Nej, det var ikke noget, men det var bare fordi, når vi er så mange mennesker, kan man altså lige købe noget. Men nu kan vi ikke færdige, vi skal også have klart hjem og noget. Ja, det er. Der er lidt foran. Knap så tåget som går.
man skal edderhylme passe på boldværkerne i dag. De er simpelthen som skøjtebaner. Det er faktisk rimelig pænt ud. Det kan man ikke oversætte. Og det, at det kommer, og det, at det kommer bag på vej hjem til Ben, kan du så ikke synge den der i en lille båd, der gynger? Sidder Bent og synger. Så lige inde imellem pælene. Du giver hende bare nummeret. Det klarer det selv. Ja, jo. Vi snakkes ved, Smukke. Hej. Det er fint ud. Lige kurs. Jo. De har mig som målpind. Ja, men det var det. Det var den, så. Ja. Dårlig, må man sige. Ja, den har ikke været for god. Nej, det har det altså ikke. Der findes ikke forkert vejr. Ikke når man skal sejle. Vi er aldrig kommet ud af havnepladsen, da vi skulle på land. Hvad var det, vinden var i? Den var i sydvest. Ja. Nej, sydøst. Sydøst? Ja. Nej, den drejede næsen indad. Ja, men den kom fra sydøst. Den drejede næsen. Ja, det er også derfor, den kom fra sydøst. Hvad er det? Er det Martha? Nej, det er ikke Martha. Ja, den kommer der. Da vi skulle ud fra pælene. Vi blev der blæst ind i pælene. Vi har tanksteller i hele. Det er bare, det skulle ikke koste noget i princippet. Sådan set. Men der skulle lige være til plads. Det er jo faktisk mange, som Jeg vil bare til at sørge for, at
Det skal jo nå at støvsuge og gøre rent inden for hjem, jo. Jeg ved, der var rent, da hun tog afsted.